I en lille forstad til New York bor Irene, Carsten, Lars, Karin, Tove og Søren. En dag hører Carsten i radioen, at der kommer en voldsom storm til New York. Heldigvis har regeringen startet en ny type netværk, som kan vurdere, om naboerne kan hjælpe hinanden i tilfælde af, at der skulle gå noget galt, eller om der er behov for nødhjælpspersonale. Nabolaget er forbundet med hinanden via et interaktivt armbånd. Armbåndet fungerer ved, at hver af de 6 medlemmer har en lille lampe på armbåndet, som indikerer, om det har brug for hjælp. Midt under stormen får Carstens hund åbnet hans dør og løber ud i stormvejret. Carsten løber ud efter sin hund, men uheldigvis knækker der en gren af et træ, ligesom han står under det. Grenen falder ned og rammer Carsten i hovedet. Imens står Irene hjemme i sit hus, da hendes armbånd pludselig begynder at bippe, og den knap, der viser, hvordan Carsten har det, lyser rødt. Irene løber ud for at finde Carsten. Han ligger lige ude foran sit hus under træet. Irene sørger for at hjælpe Carsten ind og giver ham en bandage på hovedet. Således sikrer armbåndet, at naboerne kan hjælpe hinanden, når det er nødvendigt, at de skal hjælpe hinanden, og når nødhjælpspersonalet ikke er nødvendigt.